Rigtig mange danskere har allerede set fordelen ved at benytte Washer til deres vaske- og renstøj. Men hvordan tør du overlade dit vaske- og renstøj til andre? Mit navn er Jannik, og jeg er founder af Washer. Kom med en gang. Hos Washer henter vi dit tøj direkte ved din hoveddør og fragter det til vores topmoderne faciliteter. Og vi giver naturligvis dit tøj en førsteklasses behandling. Hos Washer har vi tjek på alt dit tøj igennem hele processen, så vi sikrer, at du får alt dit tøj igen. Udover en førsteklasses behandling, så følger vi naturligvis alle tøjets vaskeanvisninger, så vi undgår ubehagelige oplevelser, når du får dit tøj retur. Vi stryger og folder desuden dine skjorter hurtigere, end du kan nå at nævne navnene på alle de miljøvenlige produkter, vi bruger. Så overlad trygt vasketjansen til Washer, og dit tøj får en fest.